Það er stöldur ekki að það að laga. Nei. Var hún að veikli, lafann? Og hann er ikke lukket. Nej, jeg slikker tændt i går aften der. Jeg går derude og spiser med kæresten, så... Du kan slikke borgeren, men du tager telefonen. Hvad siger du? Tager telefonen. Hvor tager du ikke telefonen? Jeg er ude og spiser med min kæreste der. Så der vil vi gerne have noget tilbage lige stille og roligt. Ofte så lidt det, eller? Ja, sin træning og så videre der, ikke også der, og... han er fysisk stærk, han er skarp foran mål også normalt. Han har et godt overblik, laver mange gode afleveringer. Også, han er jo... Jeg tror, du er en af dem, der har lavet flest assist faktisk indtil videre. Samtidig så ligger du mere nummer to på topscore-listen, ikke også? Ja, 2-6. Nej. Ja, men du er også en af dem, der laver flest assist sammen, ikke også? Og dem tæller jeg også sammen som point. Ja, fordi du, uden god assist, får man ikke nogen mål. Så han betyder meget, ikke også? Det er bare vigtigt, at han passer en træning og sådan noget der, ikke også? Så hvis han gør det, ikke også, og så samtidig øver sig på finter og alt det, vi træer med, så tror jeg godt, at han kan blive rigtig god. Det tror jeg. Og han mangler penge, når han spiller fodbold og færdig hjemme og spiller fodbold. Hvad for noget? Ja, ja, ja. Jamen, det er jo vigtigt. Yeah. Altså nogen som for eksempel David Beckham og sådan noget, ikke også? Yeah. Hver eneste gang han kom hjem fra skolen, så gik han ud i parken sammen med sin far. Mm. Grunden til, at han har fået hans gode sparketeknik, det er fordi, der hængte de et bildæk op i et træ. Mm. Og så stod han ude i parken og sparkede til det. Yeah. Og Beckham, han gik ikke hjem, før han havde ramt det måske 100 gange. Okay. På den måde, så fik han hele tiden ud i sin sparketeknik, ikke også? Det samme med finter og dribling og sådan noget der, ikke også? Yeah. Første berøring og sådan noget. Jeg var øv på dem der. Alle de der finter, vi kører, også landing og alt det der, hvad hedder det, koordinationstræning, vi kører med, hvad hedder det, vi kører så 5, 3, så 2, 3, så alle de ting der, ikke også? Den er med, alle de ting der, som er med til at udvikle vores teknik, ikke også? Det er vigtigt at køre sådan ting derhjemme. Det er det nemlig. Det er vigtigt med træning hernede i klubben, ikke også? Men det, man får allermest ud af, det er, når man tager de ting med hernede fra, og så går hjem og øver på det selv derhjemme. Det er simpelthen det, der giver det allermest. Der er OK. Godt. Ja. Det. Tak, ja. Det er godt. Ja, vel ret. Okay. Det er fint. Bare tag med, så bare giver Jørgen på mandag, ikke også? Ja, det er fint. Og jeg har... Jeg havde...